stødt mod asfalten aller nederst. Så jeg ved, jeg er ikke helt sikker på, hvem man nok er. Det mener jeg virkelig. Brunner er bare... Det var spild af penge, det der. Jeg skal i hvert fald ikke lægge om på det lade der. Det er en ting, der er helt sikkert. All right, hands off. Last chance. Kill or be killed. All right, hands off. I will drive.